I dag har vi snakket med Natteravn for Hillerød. Desuden har vi også fundet en masse stof, der vedrører vores emne. Vi har også kontaktet politiet og regner med at få en masse godt stof derfra i morgen. Vi er begge meget enige om, at vi har fået lavet et godt stykke arbejde i dag, som kommer til at lægge et godt fundament for videre arbejde med projektet. I morgen skal der skrives noget mere, og det vil jeg hovedsageligt stå for, mens Magnus han arbejder med vores interview med Vivi fra Natteravnene. Og hvis der er tid, vil vi prøve at få klippet vores lille korte introfilm sammen. Det var alt. I dag har vi gjort et godt stykke arbejde. Vi har fået lagt en rigtig god bund til de næste par dage. Og jeg er rigtig godt tilfreds med dagens forløb. Hvad har jeg gjort dårligt? Eller godt i dag? Jeg føler ikke rigtigt, at jeg kunne lave noget bedre. Jeg har gjort så meget jeg kunne. Og vi har fået nogle rigtig gode kontakter med nogle folk, som vi kan interviewe. Og så har jeg også fået skrevet alt fra vores håndpapir ned på computeren, så vi kan arbejde videre på det med styr på sagerne. Jeg har så selvfølgelig læst og fået gemt 4, 5, 6 links, som jeg skal arbejde videre på i morgen. Hvordan har de andre, eller den anden, gjort det i dag? Frederik han har gjort et godt stykke arbejde. Som sagt, så har vi fået lagt en rigtig god bund til de næste par dage. Så han har siddet og fundet en masse statistikker og siddet og lavet noget om nogle indvandrere og sådan noget. Hvilke nogle problemer vi har stødt på. Det eneste problem vi stødte på var faktisk, at politiet ikke kunne udlevere rapporter til os. Men vi fik så lavet problemet med, at vi så fik lov til at interviewe en politimand. Ja, det skal så ske i morgen. Men han har så haft nogle nattevagter, og har fået så lov til at interviewe. Er noget, vi kan gøre anderledes? I morgen skal vi i hvert fald begynde at skrive noget mere. Men det kan vi også godt, da vi har fundet en hel masse links og sådan noget. Hvad har vi gjort godt i dag? Godt og dårligt. Jeg synes, vi har formået at arbejde rigtig godt, og vi har fået bygget et rigtig fint fundament til vores videre arbejde i resten af ugen. Især Magnus har gjort et rigtig fint arbejde med interviewet med Vivi. Hvad har jeg gjort godt og dårligt i dag? Jeg synes, jeg har fået skrevet rigtig fint. Noget om noget indvandrergrupperinger og sådan nogle forskellige ting. Jeg skal selvfølgelig lige huske det med Facebook og nogle andre sider, som man måske lige skal huske at lukke ned, i stedet for bare at sidde der og kukkelure. Det kan godt gribe ind på det nogle gange. Hvordan har de andre, den anden, gjort det i dag? Som jeg sagde før, Magnus han har gjort et rigtig fint stykke arbejde med interviewet, som han også fortsætter med i morgen, så det skal nok blive super godt. Og så efter han er færdig med det, så kan han jo også gå i gang med at lave vores hjemmeside, og så skrive noget også. Hvilke problemer har vi stødt på? Vi har ikke stødt på nogle problemer lige nu, synes jeg. Og det regner jeg heller ikke med, at vi gør, da vi arbejder rigtig fint sammen, synes jeg. Og ja, er der noget, vi kan gøre anderledes? Jeg synes egentlig ikke, vi kan gøre noget, som er anderledes. Bare blive ved med at klø på og huske at holde vores koncentration, selvom der er nogle ting, der godt kan friste os nogle gange. Men det må man jo bare lige lade være med at lade sig friste. Hvilke kreative idéer har vi fået, og hvordan kan vi arbejde videre med dem? Da vi snakkede med Stue i dag, der fik vi nogle rigtig gode kreative idéer til vores fremlæggelse. Et af dem var, at vi skulle lave et digt, hvor vi samtidig også kunne have nogle billeder, der skulle køre i baggrunden. Så det er jo klart, at vi selvfølgelig skal have lavet et digt. Det kan blive et rigtig fedt projekt, hvis vi virkelig formår at komme i dybden med det hele, og kan få noget af de politimænd, som vi forhåbentlig skal interviewe i morgen. Som jeg så har sagt noget før, så det vi lavede i dag, det var virkelig at få lagt en god bund, så vi kan arbejde videre med det de næste par dage. Vi fik jo fundet nogle gode kontakter og nogle gode links, plus at vi fik også skrevet noget ned. Så må vi bare bygge videre på det og lave de ting færdige. Vores kvaliteter er, at vi er 2 drenge, så arbejder rigtig godt sammen, og vi begge har det der arbejdsrush, som der bare virkelig skal bruges for at have en god projekt ud. De trusler skal vi nok undgå, det er Facebook. Vi skal nok lade være med at kigge
på Facebook hver 10 eller 20 minut. Og så bare sige, nu lukker vi lige ned her på Facebook i 2 timer og arbejder stenhårdt. Vi skal bare fortsætte vores gode arbejde, så kan det ikke gå andet end godt.